Slukke det bare. Til højtaleren. Jamen, hvor fanden kom den fra? Det var i hvert fald ikke en, jeg fik. Idéer, det er sådan noget, der kommer udefra. For eksempel klokken 5 om morgenen. Så jeg er bare et medium, der siger, hov, der sidder en højtaler fra en gammel radio. Den skal i hvert fald ikke smides ud. Den skal lige prøves. Og så sætter man en batteri på, og så går man branden op og ned. Alt efter man siger plus og minus til terminalerne. Så går den op og ned. Der lå selvfølgelig også en almindelig terning i første omgang. Manden var blind og kedelig, altså. Selvfølgelig skal det være min egen, og det skal være en, hvor øjnene ikke sidder, som de plejer. Fordi folk bemærker det. Der er nogen, der siger, nej, nu sidder de, hvor mange er der mon det, ikke? Og, nå, er det en femmer nu? Ja, det er det så.